Brian Nielsens timing vil være. Lidt for lave parader. Time. Bevæger lidt bedre på benene. Hånden. Fjanker Pjat allerede, Brian. Han også. Den første omgang, som var meget... Kommer godt. Og Høvlevild forsøger at komme ind med højren. Ja, det er ikke begynder at bokse på ham. Tættere på ham. Sådan, Brian. Brian. Der bliver Brian ret hårdt af Høvlevilds venstre direkte ind på kæben. Ligger der. Pas på højt. Ja, det er godt, Brian. Arbejder rigtig godt i år. Han har trængt i tårerne. Han kommer stærkt ned. Hvad hans udholdenhed. Han passer godt på sig selv på halvparaden. Lavt, som vi husker det på gamle dage. Ravet. Kommer godt ud af det, når han er inde ved tårne, Brian. Jeg får en lille påtale om ikke at slå efter på ofte hovedet. En duel her. Godt, Brian. Stærkt, Brian. Fantastisk kommet igen. Brian var ramt den. Han har hurtigt videre. Ja! Han havde bid, Brian. Han var selv hårdt trængt i... Hugger sig ind. Igen godt. Kombinationsarbejde. Brian hugger ned her. Den var alvorlig. Men i de første omgange kommer ind her med kombinationerne. Ved at afslutte det her. Ikke derfra. I øjeblikket ringhjørnet. Han er træt. Han læner sig op ad tårne. Sådan. Og så er det ved med at tage paraden, når du står. Kontra. Skriger Paul Beviller. Brian går i dialog med ham.
Så jab. Ej. Du er et næsten udsolgte koncertsal her. Op med paraderne, væk fra ringhjørnet. Du ved, Brian. Højre og venstre i ringhjørnet. Igen godt. Han bliver pareret. Rigtigt, han kan ikke lide det. En af venstre hånden. Igen går venstre. Hvis højre her taber brædderne. Kom nu væk fra de tårer, Brian. Rand her, Holyfield. Udmærket Brian. Så pas på. Først med venstre hånden. Ja. Brian bliver... Han er åben. Står og venter på Holyfield. Det er netop det, han ikke må. Ja, det er ude. Pres ham. Sådan. Sådan. Og så... Ja, en god... Rent ind til kæben. Glimrende kombination, dybt ovenpå nu. Pas nu på samgang, den her. Hele koncerthallen på. Højre hånd går rent. Efter de blev ved med at presse ham. Fremad, Brian. Venstre hug, du skal... Ja, det er op med Brian. Venstre jab, kom så lidt. Ej, Brian. Du må ikke modtage det her. Det er jo let at sidde her og sige, han... Også en bevidst provokation. Frisk en chance for Brian. Ja, han bliver ramt dybt, og så bliver han skubbet ombord. Ombord hedder det. Men bliver også ramt af... Ja, kom nu. Arbejde derud af det. Sådan. Brian, kom nu ud derfra. Han venstre hugget 2 gange ind. Højre hånden igennem Brians parader. Brian i vanskeligheder. Nakkedrag! Nakkedrag! Ren nakkedrag!
Nye vinkler på afgørelsen.